Hej med jer. Jeg hedder Julie. Jeg er 18 år, og jeg bor i Hvidovre. Jeg har været overvægtig i nogle år nu, og det har påvirket min hverdag så meget, at jeg har udviklet borderline på grund af mit kæmpe store selvhad til mig selv. Og det påvirker mig stadig rigtig meget, fordi at jeg ikke kan... Altså jeg har rigtig svært ved at være sammen med andre mennesker, fordi at jeg bekymrer mig meget om, hvad de må tænke om mig. Jeg føler mig ikke tilpas i noget tøj. Jeg har svært ved at spise, hvis jeg er ude, fordi at hvad nu hvis folk kigger forkert på mig, fordi jeg er hende den syge pige. Det har forhindret mig i at klare min uddannelse indtil videre, så jeg har måttet starte i specialklasse. Det har ødelagt min psyke rigtig, rigtig meget, og det har ødelagt mit liv rigtig, rigtig meget. At jeg ikke har kunne klare det selv. Og jeg vil gerne tabe mig, fordi at jeg gerne vil have min gamle krop igen, og jeg vil gerne af med min borderline. Jeg vil gerne lære at elske mig selv, fordi hvis jeg ikke elsker mig selv, hvordan kan andre så elske mig? Jeg vil gerne have min selvtillid igen. Jeg vil gerne føle mig lækker og kunne give mig selv rosende ord, fordi det kan jeg ikke nu. Jeg kan ikke sige noget godt om mig selv overhovedet. Jeg kan ikke finde noget kønt på mig selv overhovedet. Og det er også belastende for andre, at de skal høre på, at jeg ikke har det godt med mig selv. Jeg har prøvet at tabe mig i 5 år nu, og det er ikke lykkedes mig på noget tidspunkt. Jeg vejede mig i dag, og der sagde min vægt 86 kilo, og min fedtprocent sagde 48,5. Jeg ved egentlig ikke rigtig, sådan, hvad der skal til, når jeg selv skal gøre det, for at jeg kan gennemføre mit vægttab. Fordi det er så belastende for mig, at jeg er overvægtig. Og det er også et meget følsomt emne for mig at snakke om, fordi at det gør så ondt indeni, at det har ødelagt mig så meget, som det har. Jeg kan ikke tage imod folk, der ruser mig. Jeg kan ikke tage imod deres ord, fordi at det er forkert i mit hoved. Det er ikke sådan der. Det passer ikke, det de siger, fordi det jeg ser, det er jo noget helt andet, end hvad de ser. Og jeg drømmer bare om at få min krop igen. I stedet for at rende rundt og have det dårligt med mig selv hver eneste dag, og være bekymret over, hvad andre tænker, og bare være hende den tykke pige. Og for en gang skyld gennemføre mit vægttab, så jeg kan blive lykkelig igen. Fordi jeg elsker livet, som det er, og jeg har en masse drømme, som jeg gerne vil opnå, men som jeg ikke kan opnå på grund af, at jeg er overvægtig. Og det hæmmer bare rigtig meget i hverdagen for mig, så jeg håber, at I vil hjælpe mig. Og I vil give mig den her kæmpe store mulighed for at gennemføre min drøm, som jeg har haft i 5 år, men som bare aldrig har lykkedes. Uanset hvad jeg har gjort. Ja. Det tror jeg egentlig var det, jeg ville sige. Men jeg håber i hvert fald, I vælger mig, og jeg krydser fingre. Hej hej.